Jeg havde hjertebanken første gang, jeg skulle dele. Det, der virker den ene dag på den her artist, virker noget ikke den anden dag på den anden artist. Algoritmen den presser ud til det, og så gør man det, og så gør man det. Men det er sådan, i virkeligheden så handler det ikke så meget om det. Det handler mere om mennesker og community og snak til folk. Fordi TikTok det er mega meget den her platform, der bare er sådan sygt ned på jorden. TikTok-kulturen og TikTok-humoren den er så markant anderledes end sådan resten af de sociale mediers humor. Hvis vi havde sådan en formel for, hvordan noget gik viralt, så gjorde vi det jo hele tiden. Vær modig og prøv at kaste jer ud i det. Det handler ikke om at gå viralt. Det handler om at være til stede og synes, det er sjovt. En anden vigtig pointe er, at man skal også virkelig passe på sig selv i det. Der er ikke noget, der kommer før ens mentale sundhed. Når vi kigger på TikTok, så har vi jo lige pludselig en platform, hvor at man har lyden tændt. Så her så er det jo sådan dybt revolutionerende inden for musikbranchen, der lige pludselig er en platform som TikTok.